امروز هم با معرفی یکی دیگر از فیلم‌های برتر سینمای جهان در سال 2021 با شما عزیزان هستیم. با من همراه باشید. Ich sehe hier. Na, der Enkel Pass. Mein Tag. Hvorfor siger du, at det ikke var en ulykke? Ham her. Men han skyndte sig af på den station sekunder inden ulykken indtraf. Til Kurt Tandem Olesen. Jeg var med samme tog som din kone og datter. Hvad ved I? Jeg synes, du har krav på at vide, at det ikke var en ulykke. Præsident for rockergruppen Riders of Justice. Det var et attentat. Fordi at jeg savner hende. Ja, Markus Hansen. Jeg vil bede om at finde alt, hvad I kan for rockergruppen Riders of Justice. Har du slået nogen ihjel før? Det er Emmentaler, vores face recognition ekspert. Den er så god til at finde ting. Er det noget, I kan, uden at ligge og spores? Og alle er med på, at vi nu er på vej ud og møde en psykopatisk rock. Nu snakker vi med ham. Det så i hvert fald ud som om, at... Vi har da ikke talt om at slå folk ihjel, Lennart. Det rocker. Det er jo ikke, fordi vi skal bombe ind på vuggestuen. Vi er med. Vi har fattet, det er det nemmeste for dig i verden. Det er det nemmeste for mig i verden. Starter med at placere buffer i fjeder. Ja, jeg kan bare godt lide os. Sådan, færdig. Anden klassen. Så er klar. Det er ikke let at slå alle mennesker ihjel. Specielt ikke første gang. Hvad det sker for? Gæld! De ved, hvem I er, og det kommer ikke til at stoppe, medmindre vi dræber dem først. Trust me. Terminator 2. What is the Matrix? Get me the hell out of here!
for. You have to see it for yourself. Find her. Please open the door. Please. Remember that, Leon. I will. Gentlemen.